Hvis nu I skulle finde på en film, ikke? Hvilken genre skulle det så være? Gyser, tror jeg. Hvem er den første, vi møder i jeres film? Det er en pige, tænker jeg. Altid en pige. Ja, sådan en lille, spinkel, uskyldig pige. Ja. Hvor møder vi hende henne? Det ved jeg ikke. Derhjemme måske. Er hun alene? Nej, hun er sammen med to veninder. Det er sådan et oplagt. Hvad taler de om? Drenge er vel altid et oplagt emne? Ja, hun siger et eller andet. Ej, hvor irriterende, han ikke skriver til mig. Og veninden svarer? Ja, det kan jeg virkelig godt forstå. Rigtig frustrerende. Ja, det er det. Meget frustrerende. Ja. Hvad siger den tredje veninde her? Jeg tror bare ikke, han gider dig. Ej, det kan ikke være rigtigt. Han har skrevet rigtig meget til dig, og ej, han vil da gerne. Hvad er det, vores hovedkarakterer gerne vil i den film? Hvad er formålet? Hun vil vel gerne opnå at få ham her fyren. Mm-hmm. Ja. Ja. Sådan, hun stalker ham lidt. Ja. Sådan, på Instagram, ja. Facebook. Ja, stalker lidt. Ja. Fedt. Ender med at blive sådan lidt creepy. Ja. Over det bliver sådan helt... Hun er simpelthen besat af den her person? Ja. Okay. Hvad siger hun, imens hun sidder og stalker ham? Han er lækker. Nu bliver der lagt en plan om, hvordan vores hovedkarakter skal score ham gutten. Hvad går den plan ud på? Jamen, den går vel ud på, at de ses til en fest. Og så bliver den ene veninde sat til ligesom at gå over og snakke med ham. De skal til en fest. Ja. Hvad siger veninden? Jamen, det vil være sådan noget norm. Jeg hører, at du måske har skrevet lidt med hende her. Hvad sker der? Det tror jeg ikke, jeg gider rigtigt. Jamen, er du sikker på det? Jamen, han kunne godt sådan være sammen med hende, men ikke noget seriøst. Det er jo ikke så fedt for en veninde at høre, at nej. Så hun vender tilbage til hovedpersonen? Ja, men det vil sådan noget med, at man faktisk så gider han ikke noget seriøst med dig. Åh oh, nej. Det er jo en gyser. Det er en gyser. Ja. Så hvad planlægger pigen nu? Hvad er deres nye mission nu, hvor de har fundet ud af, at han er en forfærdelig menneske? Hvad har de tænkt sig at gøre ved ham? Hun tager... Er det lidt for voldsomt, hvis hun hiver en kniv op, eller? Nej, der er ikke noget i din film, der er for voldsomt. Hun tager en kniv op, og veninden, hun svarer. Hun ser den her kniv og siger... Åh oh, nej, dårlig idé. Det er en mega god idé. Helt vildt god idé. Nu skal han bare lære det på den hårde måde. Nu skal han bare stikkes ned. Jeg synes måske, det er lidt drastisk, men hævn er vel hævn. Vi er ude i, der er en ny plan. Ja. Han skal stikkes ned. Ja, simpelthen. Hvordan bærer de sig ad med det her? De skal jo have en plan for at komme ind til den her fest og stikke den her person ned. Jamen, så kunne man måske bruge den tredje veninde. Ja, tænker jeg. Hun kommer tilbage. Så hun er vores lukkedue. Ja, ja, simpelthen. Hun går ind og beder ham om at komme med ud. Hej. Vi er med uden for at snakke lidt. Ja. Ej, det lyder lækkert. Det vil jeg helt vildt gerne. Ej, hvor lækkert. De står og flytter lidt. Ja. Hun siger... Lad os gå lidt længere ind i baggården. Jamen, det kan vi godt. Lad os gå lidt herover af. I hjørnet. Han går sådan og ser rigtig glad ud på vej over til det, fordi han tænker, yes, den er hjemme. Og så det bliver ret ødelagt, den tanke af de to piger, der er blevet lidt syge i hovedet. Yes. Ja. Hopper simpelthen ud. Ham. Fuck dig. Du skal ikke fuck med min veninde. Nu er hæv. Så kan du lære det. Så kan du virkelig lære det. Du skal ikke være så klam en anden gang. Hvad svarer han? Han kan ikke rigtig svare, fordi han er sådan rimelig meget stukket. De har stukket? Ja, de har stukket ham i halsen, så han kan ikke sige noget. Hvor mange gange gør de det? Gør de sådan 7 gange. Ja, sådan rimelig køligt. De tre veninder står og kigger på hinanden nu og indser, hvad de har gjort. Hvem siger noget først? Hvem er den første, der bryder tavshed? Det gør den tredje veninde. Hvad siger hun? Hun siger, jeg var ikke med til noget. Du kan ikke bare løbe fra et ansvar. Du var med i det her. Nej, jeg ville bare gerne kysse lidt med ham, men det fik jeg lidt noget. Det var det, jeg ville. Ikke andet. Så hvad gør de to veninder nu? Nu skal hun passe på den tredje, fordi de bliver rimelig sure. De kigger lidt på hinanden, og så
tager hende den lidt creepy veninde, altså hovedpersonen, hun tager lige så stille og roligt kniven frem igen, og så hiver den op af ham. Hans hals. Ja, hiver den op af halsen. Ja. Nu skal du også bare stikkes ned i hovedet, i stedet for. Stop, stop, vent. Så kigger hun lidt på kniven, så kaster hun bare kniven i hovedet på hende. Så den sidder sådan. Ja, så hun kaster den i hovedet på hende. Var det blodigt? Det er virkelig fedt, det er. Ja. Den klart mest uhyggelige, den nogensinde har lavet. Slipper de afsted med det? Hvor ender filmen henne? Vi er ved at være der, hvor vi skal have en slutning, kan jeg med. Ja. Hvis de er så koldblodige, så stikker de vel bare af. Jeg er lidt ligeglad med, at der ligger to døde mennesker i en baggård. De slipper afsted med det? Ja, det synes jeg næsten. Kæft, hvor var det også fortjent. Ja, det kan vi godt blive enige om. Nu jeg glæder mig til næste gang. Find det næste offer. Ja. Ja. Hvad hedder den her film? Ja. Hvad skal den hedde? Fra uskyldigt crush til creepy stalking. Uskyldig crush til dobbeltdrab. Dobbeltdrab, ja. Ja. Så skal den vist bare slutte der, tror jeg. Det var fedt. Det var virkelig fedt. Det er sløje gyser. Ej, det er der. Han der, ja. Han der, ja. Sidste gang.